Hvorfor er vand så vigtigt? Hvorfor er forurening med næringssalte et problem? Hvad er næringssalte? Vi har arbejdet med 2 slags næringssalte, nitrat, NO3- og fosfat, PO4,3-. Nitrat er et sammensat ion, der indgår 3 bindinger, hvoraf en af dem er en dobbeltbinding. Vi kan se, at 2 af oxygenatomerne trækker mere i elektronerne end nitrogenatomer. Det gør de, fordi O har en elektronegativitet på 3,5 og N har kun en elektronegativitet på 3. Derfor bliver de 2 O-atomer negativt ladet, og N-atomer bliver positivt ladet. Fordi forskellen mellem elektronegativiteten på O og N er mellem 0,5 til 1,8, så er det en polær kovalent binding. Fordi vand også er polært, kan nitrat nemt opløses i vand. Planterne optager derfor nitratet gennem en vandig opløsning af det. Fosfat er også en sammensat ion. På billedet ses et O-atom på enden af en tyk streg og på enden af en striblet streg. Disse O-atomer ligger tredimensionelt. Når det vides, at ionen er tredimensional, så kan det ses, at der er i alt 4 bindinger, hvoraf en af dem er en dobbeltbinding. Igen er der flere O-atomer, der er negativt ladet. Det er fordi O som sagt har en elektronegativitet på 3,5 og P har en elektronegativitet på 2,1. Fordi forskellen på elektronegativiteten i O og P er 1,4, vil det danne polær kovalente bindinger. Fordi fosfat ligesom nitrat er polært, kan det let opløses i vand, og her gælder det også, at planterne optager fosfaten gennem en vandig opløsning. Planter har brug for disse næringssalte til at kunne vokse. I vores forsøg med algevækst kunne det nemlig konkluderes, at algerne havde brug for begge næringssalte for at kunne vokse. Landmænd bruger også næringssalte til at gøde med. Det kan godt være et problem, hvis deres marker ligger for tæt på en sø, da det kan forurene. Næringssaltene løber nemlig ned gennem jorden ud i søen, og det kan have alvorlige konsekvenser for søens økosystem. Hvilke konsekvenser har næringssalte for vandmiljøet? En høj koncentration af næringssalte fremmer plantevækst og dermed også algevækst. Hvis der er mange næringssalte i en sø og området omkring søen, vil der dannes mange alger på søen. De mange alger ligger i vandoverfladen, så der ikke kan trænge sollys igennem. Når der ikke kommer sollys igennem vandets overflade, kan vandplanterne nede i søen ikke lave fotosyntese, da der på grund af algerne ikke trænger nok lys ned til dem. Planterne i søen skal anvende lyset til fotosyntese, og da der ikke trænger lys ned til dem, kan denne proces ikke forekomme. Når der ikke bliver lavet fotosyntese, vil iltniveauet i vandet falde, da planterne ikke kan danne ilten via fotosyntese. Dette laver helt om på økosystemet i søen. Planterne på søbunden dør på grund af manglende lys, og nedbrydere får derfor travlt med at nedbryde alle de døde planter. Nedbrydningsprocessen bruger meget ilt, da de mange bakterier hele tiden respirerer og forbruger ilten. Iltindholdet i søen bliver derfor endnu mindre, samtidig bliver der dannet meget slam på bunden af søen. De vanddyr, der plejer at leve der, kan ikke længere leve der, fordi der ikke er ilt nok. Her på powerpointet til venstre ses et eksempel på en forurenet sø, hvor man kan se konsekvenserne af en høj koncentration af næringssalte. Som det kan ses, er der mange alger i overfladen, og det er et tegn på forurening. Hvorimod til højre ses et eksempel på en sø, der har et sundt økosystem, hvor vandet er klart. Hvordan kan man undersøge forureningsgraden i et vandmiljø? Når man skal undersøge forureningsgraden i et vandmiljø, så kan man benytte sig af 2 forskellige metoder. Man kan lave en makroindeksundersøgelse eller lave en kemisk måling af indholdet af næringssalte og iltniveauet. Ved makroindeksundersøgelsen kan man se, hvad søens iltniveau har været gennem en længere periode ved at se på dyrelivet i vandmiljøet. Det kan vi, fordi at de dyr, der bliver indsamlet, skal have et bestemt iltniveau for at kunne overleve. Findes der f.eks. mange vandkalve, rottehaler og dansemyggelarver, så vides der, at søen er forurenet, og disse dyr kan leve uden ret meget ilt i vandet. Findes der mange slørvingenymfer og fisk, så vides der, at søen er ren, da disse dyr ikke kan overleve uden ilt. Ud fra hvilke dyr der er i søen, kan vi aflæse på makroindeksskemaet, hvad iltniveauet er, samt søens indekstal. Ud fra dette kan vi se, om søen er forurenet eller om den er ren.
Den kemiske måling er en anden metode. Her kan vi se det helt præcise tal for både iltniveauet og indholdet af næringssalte. Spørgsmål nummer 2. Hvordan afhænger grundvandsdannelsen af vandets kredsløb? Og underspørgsmålet lyder, hvordan dannes nedbør? Nedbør dannes af en fordampning og fortætningsproces. Vand i vandløb, søer og floder osv. bliver varmet op af solen og fordamper. Vandet går fra H2O liquid til H2O gas, og det stiger indtil det når en temperatur, hvor det fortættes. Altså det går fra gas til liquid. Hvor vandet danner skyer, små bitte dråber bliver afkølet indtil dråberne bliver så store, at de falder som regn, altså nedbør. Det kan foregå i 3 kredsløb. Det kort kredsløb, det langt kredsløb og det længste kredsløb. Kort kredsløb er der, hvor vandet fordamper, fortættes og falder som nedbør over havet. Langt kredsløb er der, hvor skyerne bliver transporteret ind over land via vinden og falder som nedbør. I det regnen rammer jorden, sker der forskellige processer. Der kan være overfladisk afstrømning, så det nedbør, der rammer jorden, transporteres via tyngdekraften ned gennem jorden og ud i søer, vandløb, floder eller vandløb. Den anden proces er nedsivning. Altså det vand, der rammer jorden og siver langsomt eller hurtigt ned i jorden, afhængig af om det er sandjord eller lerjord, og siver ned til det rammer en undersøisk flod, også kendt som grundvandet. Længste kredsløb er, hvor skyen bliver dannet af fordampning i havet eller af søer osv. På land, transporteres videre til det kommer til et bjerg, hvor skyerne bliver afkølet på grund af temperaturen i det høje luftlag, og vandet i skyerne falder som sne. Her ligger sneen sig på bjergsiden, eller der sker en afsmeltning eller afstrømning, alt afhængig af om det er sommer eller vinter. Derefter strømmer vandet ned ad bjergsiden, eller der sker en nedsivning, som vi kender det fra det lange kredsløb. Et ekstra punkt vi har inde under spørgsmål 2, og hvordan nedbør dannes af dupunktkurven. Fordi når man snakker om regn og nedbør, snakker så også om dupunktkurven, for det er relevant at vide, hvornår vandet går fra gasform til fortættes og falder som regn. Dupunkter er således enhver temperatur, som luftmasse skal afkøles til, for at der indtræder kondensation eller fortætning. Ved dupunkter er der en luftfugtighed på 100%. Det aktuelle vanddampindhold er vanddampindholdet på et givende tidspunkt. Det vil sige, at hvis det regner lige nu, så er det aktuelle vanddampindhold lige med det maksimale vanddampindhold. Og hvis det ikke regner, så ligger det jo så et sted midt imellem. Men for at forklare kurven, så har vi oppe af y-aksen, der har vi vanddampindholdet i gram per kubikmeter, og ude af x-aksen, der har vi temperatur. Og det som den ligesom viser, det er, at vanddampindholdet ud fra en given temperatur. Så hvis det er, vi har minus 10 grader, så kan der ikke være lige så meget vanddamp i skyerne, som hvis der er 30 grader. Spørgsmål nummer 2, eller delspørgsmål nummer 2 under spørgsmål nummer 2, lyder: hvilken indflydelse har jordbunden på grundvandsdannelsen? På billedet ses det, at i Østdanmark er der meget lerjord, og i Vestdanmark er der sandjord. Lerjorden har en høj porositet og en lav permeabilitet. Sandjorden har en lav porositet og en høj permeabilitet. Hvis der er tale om lerjord, tager det lang tid at danne nyt grundvand, men til gengæld er det meget renere, fordi det har en lav porositet. På grund af en lav porositet bliver vandet renset grundigt. Omvendt, hvis det er sand, der er tale om, tager det ikke så lang tid at danne nyt grundvand, fordi sand har en høj permeabilitet. Det nye grundvand, der bliver dannet, er ikke så rent, fordi vandet løber hurtigt gennem jorden, og derfor ikke noget blevet renset særlig meget. Der dannes meget nyt grundvand i Vestjylland, fordi de har sandjord på grund af den seneste istid, Vejsel. Hvorimod der dannes ikke lige så meget grundvand i Vestdanmark. Permeabiliteten betyder, hvor hurtigt vandet løber gennem jorden. Høj permeabilitet betyder, at vandet løber hurtigt gennem jorden. Lav permeabilitet betyder, at vandet løber langsomt. Hvilke type forureninger truer grundvandet?
Der er 3 typer forurening, der truer grundvandet, og det er faktisk så slemt, at der lukkes 100 vandforsyningsboringer om året. De 3 typer er fladforurening, punktforurening og linjeforurening. Fladforurening er den form for forurening, der ligger på overfladen, typisk landområder, og det er sådan noget som nitrat, fosfat, der er i gødning, som landmændene spreder ud på deres marker, og hvis der er et overforbrug, så kan jorden ikke nå at nedbryde det hele, det vil sige sive ned i grundvandet. En anden trussel er pesticider, og det er måske endnu mere forurenende og farligt, da det er kunstigt fremstillet. Billede nummer 1, det viser fladforurening, og der er færre, og nu snakker vi om pesticider, som man kan se på billedet der. Pesticider i vandforsyningsboringer i Vestjylland frem for Østjylland, da pesticiderne er svært ved at trænge igennem lerjorden, som har en lavere permeabilitet frem for sandjorden i Østjylland. Vestjylland, som har en højere permeabilitet, det er fordi sandjorden ikke er så frugtbar at dyrke. Billede nummer 2, punktforurening. Punktforurening forekommer oftest i gamle grus, ler, grave, som er blevet brugt som losseplads, og derfor kan det blive efterladt forurenede elementer i dybden. Billede nummer 3 har vi linjeforurening. Linjeforurening er en forurening i lange linjer, der strækker sig over flere hundrede kilometer. Det kan være sådan noget som jernbaner, veje, utætte kloakledninger. Hvad er problemet for den menneskelige organisme, når drikkevandet er forurenet? Vandforurening er en ændring af vandkvaliteten, der gør vandet uegnet til diverse anvendelser. For eksempel kan spildevand forurene vores kystvand med kolibakterier og sygdomsvoldende mikroorganismer, så man ikke længere kan bade, da vi kan blive syge af disse former for bakterier og organismer. I Danmark har vi en relativt høj pesticideforurening. Pesticider bruges til at bekæmpe ukrudt og skadedyr. Man anvender pesticiderne til at fjerne ukrudt langs vejene i byerne og langs jernbaner. Herfra vandrer pesticiderne og deres nedbrydningsprodukter med nedbøren og ned i grundvandet. Pesticider har vist sig at have en hormonforstyrrende effekt. Det betyder, at de griber ind i kommunikationerne, som normalt finder sted i vores krop ved hjælp af vores kønshormoner. Hormonforstyrrelsen kan forårsage dårlig sædkvalitet hos mænd, tidlig pubertet hos kvinder, misdannelse af kønsorganer hos drenge og en høj forekomst af testikkelkræft hos mænd. I Danmark bruger vi også gødning til at få planterne til at vokse. Gødningen indeholder hovedsageligt nitrat, fosfat og kaliumioner i let tilgængelig form. Næsten halvdelen af grundvandet er påvirket af nitrat. Der er frygt for, at nitrat i vores vand og mad kan give kræft. Kræftceller er vores egne celler, der har forandret sig og ikke længere kan udføre de funktioner, som de plejer. Dette skyldes ændringer i cellens DNA, og sådanne ændringer kaldes mutationer. Celler kan mutere helt tilfældigt, eller hvis de påvirkes af udefrakommende stoffer, f.eks. sprøjtemidler og nitrat. Man kalder de stoffer, der kan mutere vores celler, for mutagene. Når vi f.eks. drikker eller spiser nitrat, kan bakterierne i vores mave-tarmkanal omdanne nitrat til nitrit, som derefter kan udvikle sig til stoffer, der hedder nitrosaminer. Nitrosaminer har vist sig at være mutagene, og derfor er der en risiko for, at celler forandres og udvikler sig til kræftceller. For at undgå et højt indtag af nitrat har man lavet en øvre grænse for, hvor meget nitrat der må være i vores drikkevand. I Danmark må der være 50 mg nitrat per liter drikkevand. Hvilke konsekvenser vil forurening af grundvandet i Danmark have for samfundet? I Danmark drikker vi vand fra hanen, som kommer fra grundvandet. Fordi vi kan, og fordi det er naturligt, nemt, billigt og sundt. Men grundvandet er truet af forurening og overindvinding. Rigelig nedbør og ideelle jordbundsforhold betyder, at vi i Danmark som et af de få lande i verden kan basere vores forsyning af vand på rent grundvand. Vi har flere tusind små og store vandværker, som pumper grundvandet op og sender drikkevandet ud i vandhanerne. I Danmark bor vi oven på vores grundvand. 2/3 af Danmark er dækket af landbrug og 10% af byer, veje og tekniske anlæg. Langt det meste af det ligger over det grundvand, som vi skal passe på. Landbruget bruger gødning og sprøjtegifte, som giver risiko for forurening af grundvandet. Sprøjtegifte kan også komme fra haver, gårdspladser, stier og grønne anlæg.
Under mange byer er grundvandet forurenet med miljøfremmede stoffer fra industri og tankanlæg. Andre steder er der gamle lossepladser og nedgravede rester af gift, som truer grundvandet. Indvindingen af vand påvirker også naturen. Mange steder er moser, kilder og vandløb påvirket af indvindingen. Hvis vi indvinder for meget, kan kvaliteten af grundvandet også blive forringet. Rent drikkevand er derfor ikke en selvfølge i fremtiden. Stort set alt vores drikkevand kommer fra det rene grundvand. Hvis vores grundvand bliver forurenet, går det ud over kvaliteten af vores drikkevand. Udover at vi får dårligere drikkevand, vil det også blive dyrt. Hvert år bliver drikkevandsboringer lukket på grund af forurening, og de skal erstattes af nye boringer, som hver koster vandværkerne 2-5 millioner kroner. Vi kan heller ikke blive ved med at finde nye steder at hente vand op, uden at det påvirker naturen. Vi bliver derfor nødt til at beskytte drikkevandet, hvis vi fortsat vil have rent og frisk drikkevand, der kommer fra grundvandet. Bliver vores drikkevand forurenet, som i mange andre lande, så bliver vi nødsaget til at skulle købe vand på flasker, da vandet i vandhanen ikke længere er rent nok til at drikke. For at undgå dette skal vi undgå sprøjtegift, hvor drikkevandet dannes og indvindes, rense de forurenede grunde op, som kan forurene grundvandet, lave nye anlæg og udvikle byerne med respekt for grundvandet, indvinde bæredygtigt for at sikre kvaliteten af vandet og skåne naturen, og sikre indsats mod alle kilder til forurening i et samlet plan.